Jeg har været fodterapeut i 8 år, og jeg har haft min egen klinik i alle 8 år. Og inden jeg var fodterapeut, har jeg været sygeplejerske. Jeg valgte en Miele desinfektionsmaskine, fordi det er et kendt produkt, et kvalitetsprodukt, som har været prøvet i mange år. Det har været brugt i tandlægeklinikker, det har været brugt i lægeklinikker. Og så ved jeg også, at med et Miele-produkt, der kan jeg hurtigt få noget service, og jeg kan få det repareret hurtigt. I maskinen er der plads til 24 instrumentsæt, og det indbefatter jo både tænger og diverse greb og æsker. Patientsikkerhed er rigtig vigtigt for mig. Hygiejne, det er jo en stor del af patientsikkerheden. Her i vores fodterapiklinikker, der kommer jo rigtig mange patienter, både raske og syge patienter. De syge patienter, mange diabetikere, har jo måske ikke så godt immunforsvar, og derfor er det rigtig vigtigt for mig at vide, at mine instrumenter er fuldstændig rene, når jeg bruger dem. Der er mange fordele ved at have en desinfektionsmaskine fra Miele. Dels gør det processen med vask og desinfektion meget kortere, end det vi gør, hvis jeg skulle have det som enkeltprocesser. Jeg har altid et rødt bord i mit sterilrum, fordi vi sætter instrumenterne ned med det samme. Og så er jeg 100% sikker på, at det både er rent og desinficeret, fordi det sker i den samme proces. Jeg valgte også en Miele desinfektionsmaskine, fordi jeg gerne vil tage hensyn til miljøet, og det gælder både miljøet generelt. Jeg har ikke lyst til at hælde en masse kemi ud i kloakken hver dag. Det gælder også arbejdsmiljøet, hvor vi er fri for at stå og håndtere kemi, og alternativt skulle vi jo så have kogt vores instrumenter, og det er jo så med fare for skoldning, når vi står med kogende vand. Mange kollegaer, om det ikke er dyrt med sådan en desinfektionsmaskine, men det synes jeg ikke, det er. Jeg har regnet på det, og med den tid, jeg sparer, der vil jeg kunne tage en patient mere ind om dagen, og det vil sige, at min maskine den er faktisk tjent hjem på under et år. Og når vi så tænker på, at den kan holde i over 10 år, så synes jeg ikke, det er dyrt. Jeg vil helt klart anbefale at benytte en desinfektionsmaskine fra Miele.